Da vi lavede Ecom Talent Award i 2023, så var der faktisk ikke ret mange kvinder, der blev indstillet til de her priser her. Så der var nogle medlemmer, der greb fat i mig og sagde, lad os gøre noget ved det. Vi beslutter os simpelthen for, at vi må åbne den her platform op. Women i e-commerce er et fællesskab, som er blevet skabt af medlemmerne. Jeg tror, det er godt at samles med nogen, man kan spejle sig i på alle mulige forskellige områder, og nu er e-commerce så lige en del af vores erhverv. Vi drøfter jo både ting, der har noget at gøre med vores position i forhold til vores kolleger, men også hvordan positionerer vi os særligt i forhold til e-commerce. Hos MomKind er vi jo et ret lille team, og vi nyder jo derfor godt af at kunne spare med andre, som vi så kan lære noget af. Det vi har fundet ud af, det er, at der sidder rigtig mange dygtige kvinder rundt i de forskellige selskaber, som arbejder med e-commerce. Det vi i år har set i Ecom Talent Award, der har vi løftet barren for, hvor mange nominerede, der har været i indstillingsmaterialet. Fra at den var 5% i 2023 til at den i 2025 nu er løftet på 42%. Og det er vi virkelig glade for at se, fordi at, det betyder jo, at det har tydeligvis aktiveret nogle bølger ude i det danske e-commerce landskab.